kommer for sent, gadedrengen. Om et øjeblik er jeg far fuldstændig vagt til live. Og når hans kræfter bliver forenet med mine, vil du og hele verden bøje sig for os. Aladdin, du har lige besejret Nasir og Jafar. Hvad vil du nu gøre? Tag i Disneyland? Nå, glem det. Du vil sikkert hellere blive her ved Jasmine. Åh, mange tak, Aladdin. Endnu en gang har du reddet Agrabah. Hele byen står i gæld til dig.